at jeg sådan nøllede, før jeg ligesom kunne, før jeg kunne tale faktisk. Der kom altid lyd ud af mig ret hurtigt, ikke i form af vræl, som de fleste små, men simpelthen i form af at nølle. Hvis jeg havde hørt melodier som ganske lille, så gik jeg rundt og sådan noget, la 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 la, og sang og var helt glad og synes det var fedt. Så den nok, altså den stammer jo helt tilbage fra da jeg kun har været et par år gammel måske. Mm. Men hvor jeg sådan selv kan huske, at der skete der et eller andet. Det var faktisk tilbage til sådan noget, du ved, jinkler til reklamer, men der var reklamer mellem programmer og sådan noget, ved at finde på at sidde. Det var ikke sikkert, at jeg havde set programmerne, men når reklamen var, så der kom, så ville jeg gerne se, at så kunne jeg sidde og synge med på de der reklame sammen. Og så når programmerne kom tilbage igen, så var det på en eller anden, så kunne det være lige meget, så var det ikke så spændende. Men derudover vil jeg også sige, at Grand Prix er faktisk ret hurtigt, altså tilbage i 80'erne. Ej, Kirsten og Søren og Lisa Hovig og John Hatting, og ej, hvor var jeg bare mange gode. Og jeg kunne dem jo uden ad dagen efter. Altså, det var helt sikkert, at jeg kunne utroligt med. Så det har været rigtig, altså det betød faktisk, når jeg sådan lige tænker tilbage, har det betydet meget til at starte med. Det var den ene gang om året, der tog på det internationale, hvor man virkelig må sidde op og se det der program, og lære alle de der sange uden ad, og det var sådan, det var et helt projekt for mig. Men altså, det var virkelig sådan, det var stort. Så ja, så du kører, der er flere ting i det, men Grand Prix har absolut allerede dengang, da jeg ikke var ret gammel, altså, der var det virkelig noget, jeg fulgte med i. Men var det så det, at det var sange, eller var det lige så meget det, der var en konkurrence? Eller hvad? Kan du huske, hvad det var, der var så fascinerende ved det der? Jamen, jeg tror, det må have været blandingen af det hele på en eller anden måde, fordi det, der var så fantastisk i 80'erne, det var jo, at det var sådan på en eller anden måde også Grand Prix storhedstid. Altså, det var der, hvor det virkelig var et stort show, og det var... Men det var sjovt med stort S, altså det var ikke kun musikken, det var også det der, at folk, og det var de fede kostymer, og stort hår, og masser af øjenskygger, der var sådan virkelig godt noget af det. Og det var fantastisk, fordi at der var ikke så meget andet af det på tv. Det var den ene gang om året, det ene show, hvor man virkelig fik lov til, hvor det er sådan forlede sig fuldstændig ud. Så det har været jeg tror, det har været en kombination af det hele, faktisk. Men hvad gik du sådan og drømte om som barn? Altså hvad ville du være, når du blev stor? Altså meget sjovt, jeg har jo altid sagt, jeg vil synge, når jeg bliver stor. Altså synge kan jo være mange ting, ikke også? Men jeg har altid, det har altid været det, jeg sådan har svaret, hvis folk har spurgt, men det var det helt fejl, jeg var ganske lille. Altså, det har altid været musikken, det at synge, det at stå, altså bogstaveligt talt med. Der er blevet mange hårbørster, der er slidt op af, at jeg har stået med dem i hånden foran spejlet og virkelig givet den gas, altså. Så interessen har altid været der, og det har været det, jeg altid har villet, ubevidst eller bevidst. Altså, da jeg sådan kom i gymnasiet og blev lidt ældre, og tænkte, gud, nå, hvad skal man også videreuddanne, hvor tænder jeg når så langt? Men så, jo, jeg har da tænkt tankerne, men jeg har aldrig nået så langt, fordi det har altid, altså, interessen for musikken var det, der ligesom kom først, altså. Ja. Men når man så bliver lidt ældre, så er der på et eller andet tidspunkt en eller anden skillevej, hvor man må sige til sig selv, altså, nu er det ikke bare for sjov. Nu må jeg gøre noget ved det, eller nu skal jeg være fornuftig og læse et eller andet, kunne jeg forestille mig. Ja. Havde du den, så du den vej, altså, nu må jeg vælge? Det gjorde jeg faktisk ikke rigtigt. Fordi ret kort tid efter, at jeg havde taget min studentereksamen, så fik jeg jo arbejde som alle andre, og jeg skulle tjene nogle penge, og det var fint. Og så gik der jo kommet en tid, før jeg var op. Der var jeg med i den første konkurrence på straks på P3. Og så ved jeg ikke hvordan, men så vandt jeg ligesom den ud af over 800 mennesker. Og det var det, jeg kan huske sådan første gang, tænkte, det er sgu da egentlig meget sjovt det her. Det kunne godt være, at man ligesom skulle prøve at gøre noget mere ved det. Og jeg har jo egentlig altid gerne ville det. Men jeg har nok alligevel heller ikke helt haft troen på, at... Det kan man jo sagtens sige, men det er der jo mange, der gerne vil. Ikke? Sådan, der er et stort forskel på at ville det, og så rent faktisk at ende med at leve af det. Ikke? Men der har jeg også været heldig, kan man sige, så jeg har ikke, jeg har stået over for, inden jeg kom med i Kiko og Michael, eller der havde jeg faktisk udfyldt universitetspapirerne til jurastudiet, og tænkte, det skal også være fornuftigt, jeg kommer fra et borgerligt hjem, og vi skal også have sådan en uddannelse. Og det er jeg stor tilhænger af, men der havde jeg faktisk udfyldt papirerne til, at nu skulle jeg simpelthen læse jura. Så i bagspejlet var det nok meget fint, at jeg ikke kom i gang med det, fordi at det er lidt for tørt for mig, det er lidt for det, jeg har meget krudt i rumpletten til. Men hvad sagde dine omgivelser til det der med, at du var så begejstret for det at synge? Altså...
Var der nogen i baggrunden, som trak lidt i tråden og sagde, ej Trine, du skal have en uddannelse, det er bare noget pjat, det der. Var der nogen, der sagde det til dig? Nej, det tror jeg faktisk aldrig, der har været. Altså jeg tror da helt sikkert, at mine forældre engang imellem sådan har tænkt tanken, åh, hvad skal det her ende med? Men jeg mener sikkert, at de på noget tidspunkt, de har tværtimod altid haft det der med, at og har også sagt tit, at det er vigtigt for dem, at deres børn ligesom laver det, de har lyst til, og har det godt med det. Og det er faktisk, uanset om det er, at jeg skulle være kontormus, eller jeg skulle være advokat, eller jeg skulle være sanger, altså det var ikke så vigtigt, bare det var noget, jeg var glad for. Så jeg tror, at ubevidst har det også betydet meget, at der har aldrig været nogen, der har sagt, det skal du i hvert fald ikke. Mm. Altså, der har altid sådan, måske uden det er blevet sagt, har der været sådan en indirekte opbakning for, en fint, hvis du har lyst til det, så skulle du bare prøve det. Mm. Altså. Ja. Men er du sådan lidt sådan sikkerhedsmenneske alligevel, altså det der med, du fortalte om, før du havde udfyldt papirerne, altså er der sådan lidt, der trækker i dig alligevel, eller du, holder du lidt igen? Ja, det gør jeg nogle gange. Et godt eksempel er jo, altså jeg havde nyheder med sangskrivning og sange til et soloalbum i lang tid, og uvidst er det nok lidt, der ligger noget og lurer med, at hvad nu, hvis det ikke er godt nok? Og hvad nu hvis det ikke, og det er jo, jeg ved jo i virkeligheden godt, det er fjollet, for det er jo i min forhold til hvem, det er jo først frem til forhold til mig selv, altså er jeg glad for det, så er det jo det, altså. Men det kan jeg godt mærke, det tager lang tid, fordi der kaster jeg mig, synes jeg for alvor, jeg skal kaste noget på dybvand, fordi det er mig alene i forgrunden. Det er ikke sammen med Michael, som det var inden, det er ikke sammen med Christian, som det var nu, det er ikke sammen med tre andre piger, det er mig alene. Der kan jeg godt fornemme, der er der sådan, det tager lidt længere tid end beregnet, fordi det er alligevel lidt sådan nervøs for. Har du det bedst, når der står nogen ved siden af dig, på linjen der? Jamen faktisk ikke altid. Jeg tror egentlig mere, at det er omstændighederne. Altså, nu har det selvfølgelig bare været sådan. Det endte sådan i 99. Det endte sådan i 2001 med pigegruppen, og vi var sammen i 4 år. Ikke? Altså, det er nogle ting, der bare sådan har budt sig. Christian, som gerne vil synge duetten her sammen med mig nu. Og så jeg er meget en, der egentlig er en trygtrækker mand, men jeg ender med, heldigvis kan man sige, indtil videre har været sådan, så har jeg engang fået tilbud på nogle ting, hvor jeg tænker, det er sgu sjovt, det kan jeg ikke sige nej til. Så det er sådan en, jeg har altid gerne vil få en masse ting, og gerne både vil arbejde for mig selv, men også arbejde sammen med andre. Og så kan man sige, jeg har været heldig indtil nu, at jeg også har fået lov til at prøve lidt af hvert. Og det er jo meget, meget taknemmelig for. Lad os tale om 1999 nu. Ja, dejligt år. Super skønt år. Ja. Hvad, inden at du er med i det her berømte danske Melodi Grand Prix, hvor sådan karrieremæssigt, på hvilket stadie er du på det tidspunkt? Der er jeg jo helt nybegynd. Altså fuldstændig. Jeg er helt grøn. Jeg har aldrig været på TV før. Og det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg tror, jeg fik lidt brohår den aften af, at jeg ligesom skulle på TV første gang. Jeg var ikke meget for det. Men det indgik, var det faktisk fint, at det var en meget lille, lige derovre var en meget lille udgave af Danske Melodikere, for det var en del af musikbutikken, men det har ikke, kan jeg huske. Og det var fint, at der tror jeg, hvis jeg havde stået som i år foran 8.000 mennesker i Aalborg, så er jeg helt sikker på, at jeg var kommet ind på scenen. Altså så kunne det godt være, at jeg havde valgt at udvandre inden for noget så langt. Men jeg var jo, der var jo meget lige begyndt, som sagt, da jeg nævnte straks konkurrencen for før, det er det eneste, jeg havde prøvet før. Og det var jo ikke, det var selvfølgelig, det var skønt, at jeg var meget pludselig overrasket over at vinde over så mange andre mennesker, men jeg, der vidste jeg jo, at det var heller ikke, det var i radioen, der var ikke nogen, der skulle kigge på mig, det var lidt noget andet. Ja. Men så lad os lige gå tilbage til, jeg tror det må være efteråret 98, fordi Ebbe Ravn, han skriver så, den her sang, denne gang hed den. Kan du lige prøve at fortælle, hvordan kommer du overhovedet i nærheden af den sang? Det er faktisk, der kommer konkurrencen, rart konkurrencen på straks, også i en billede. For i den konkurrence, der sidder der nogle dommere, og den ene af dem er en mand, der hedder John Aager, som er Aquas tidligere manager. En skøn, gæv jyde, som er med til at dømme den her konkurrence, og som nu efterfølgende, da jeg så har vundet, ringer mig op. Nogle måneder senere og siger, hvordan skal du høre? Han var så også Michael Fensensværende der på et tidspunkt. Nu skal du høre, hvordan den her fantastiske sang. Godt tænke mig, at du skulle have en duet. Og det er i forbindelse med Dansk Melodi Grand Prix. Og kunne du tænke dig at tage ned og prøve at synge på din nummer? Og på det tidspunkt ved jeg ikke, at sangen er med. Jeg tror bare, det er en sang, der skal sendes ind til mig. Og tænker, jo, jeg kan da godt tage ud og høre, hvad det er. Jeg tager ind og bruger til tid i det der studie og får lagt noget vokal til det. Og så går der ikke ret lang tid for mig, jamen det er fint, vi er med, og du skal til TV-byen der. Okay, TV-byen,
Så den er simpelthen med, siger du. Og der kan jeg huske, at sådan, der var jeg ikke særlig stor, det var sådan, nå okay, nå, men det bliver spændende så. Så det var faktisk, det var sådan, jeg kom i kontakt, både med Ebbe og med sangen. Det var faktisk igennem John Ødegaard. Mm, okay. Og kendte heller ikke Michael på det tidspunkt. Han mødte jeg først, faktisk da vi endte med at skulle indspille noget til pladen i studiet. Okay. Men vidste du, at det var en duet, da du ja, det sagde ja? Ja, det vidste jeg godt. Men vidste du, hvem det var? Du vidste ikke først senere, siger du, at det ja. Var Michael? Ja. Okay. Og lad os så lige tale om den berømte aften der. Var du nervøs? Ja, det tror jeg jo, man kan sige. Mm. Jeg vil sige, det gode ved, og det er jo mange, som ikke har prøvet at deltage i Grand Prix, ved jo måske ikke, at man det gode ved den aften er, at man har nogle generalprøver inde, hvor der også sidder publikum. Og det er rigtig rart, når man som nybegynder skal ind og stå foran folk, så er det rart, at man faktisk to gange inden selve aftenen kommer, har prøvet det. Så jo, jeg var nervøs, men på en eller anden måde, så føltes det også som om, når jeg, altså, vi prøvede det samme i går aftes, og i eftermiddag sad vi også, der sad der også folk og kiggede, og det er det samme, vi skal gøre igen. Så jeg prøvede sådan ligesom at sige til mig selv, nu skal jeg ind, selvfølgelig skal jeg nyde det, jeg skal have det sjovt, men jeg skal bare huske, at jeg skal gøre det samme, som jeg gjorde to gange tidligere. Mm. Og det var meget, det var nødt til sådan at være mit omdrejningspunkt, fordi, altså selvfølgelig var jeg nervøs, jeg vidste jo ikke rigtig helt, hvad det var, jeg havde kastet mig ud i, altså. Men heldigvis gik det jo godt, og det var skønt. Det havde ikke været så sjovt, måske at blive der sidst, vel? Lige den aften, da det var første gang. Så jeg kan huske, at jeg var nervøs, men jeg tænkte meget på det der, jeg skal bare huske teksten, og så skal jeg gøre det, jeg gjorde tidligere. Okay. Set i, altså, du så jo så de her Grand Prix'er i 80'erne, og selvom jeg går ud fra, at det var en stor aften, den der aften der, var man så alligevel lidt ærgerlig over, at det var sådan en lille smule lille, altså det var jo et lille studie i musikbutikken, var man lidt ærgerlig over, at det ikke var det helt store alligevel? DR var jo i krise, sådan rent Grand Prix-mæssigt, må man sige. Også, tænkte du over det, eller var du lidt ærgerlig over, at hvorfor er jeg ikke med i et show på den hele armen? Jeg vil sige, at jeg har måske tænkt nogle gange på det efterfølgende. Men så kan jeg sige, og så alligevel nej. Fordi se vi lyset af, at jeg ikke havde været på TV, for jeg har aldrig prøvet hele det der cirkus, det let er, når man lige pludselig skal sådan noget. Der var det rigtig fint, at det ikke var et show med bare 2.000 mennesker i cirkusbygningen, som det var året efter, for eksempel med Brødrene Olsen. Altså, der var det rigtig godt, at det var, fordi det Kjælds musikbutik er jo bare, det var enormt hyggeligt, altså, og han er så rar og venlig, og det, så det blev sådan en hyggelig stemning, der var. Og det var fint, tror jeg, at jeg ikke skulle stå foran flere tusind mennesker lige der. Altså, så er jeg bange for, så var jeg nok blevet meget nervøs, når jeg var i forvejen. Så jeg er egentlig ret glad for, at min første optræden var der. Fordi det var sådan lidt intimt og lidt hyggeligt, og ikke helt så overvældende, som jeg tror, jeg ville have syntes, det ville være, hvis det havde været større. I får så smidt en masse 12-taller i nakken, og I får faktisk maksimum point den aften der. Blev I overrasket over, at I simpelthen sejrede suverænt? Ja. Ja, for den gang, det var første gang, du var set i Grand Prix's historie, at der var nogen, der ligesom tog rent bord. Og jeg kan huske, at jeg sad og grinede. Det tror jeg, at man kan se, hvis man gensætter TV. Jeg sad bare og grinede, og selv tænkte, at fan af det her glade. Det kan sgu da ikke passe. Her er der nogen, der har talt forkert et eller andet sted. Men jo, det var jo fantastisk, og lige så meget, at man, altså, den der tanke om, at du ved bagefter, og jeg kan huske Kjeld, der står og skal takke af på TV, samtidig med, at han taler til os, og ja, Israel den, et eller andet, den 20. 21. maj, eller sådan et eller andet. Israel. Jeg kan huske, at jeg sådan og tænkte, og undskyld jer, venner, fuck, Michael, vi skal til Israel. Hey, sådan, gud, no, ja. Men så langt havde man ikke, så langt havde jeg ikke tænkt, altså. Nej. Det går først op for dig bagefter, eller hvad? Jamen, det er faktisk meget typisk mig. Det er nogle gange en forårs, og nogle gange er det en svaghed, at jeg går ind i ting, fordi jeg tænker, at det kunne være sjovt, fordi jeg har lyst til det. Altså fordi det er noget, jeg tænker, ja, det er det, der har lyst til. Jeg er meget sådan en, der gør det. Jeg synes, yes, det har jeg lyst til lige nu, så det gør jeg. Så er det godt at sige, at bagspejlet ikke altid er strategisk så klogt. Men der har jeg nok altid været sådan et græske tag. Hvis det er noget, jeg synes, jeg har lyst til, så gør jeg det. Og så er jeg lidt ligeglad med, hvad folk tænker. Fordi det er først og fremmest mig, der skal synes, det er fedt, ikke? Men jeg havde bare slet ikke tænkt så langt. Det var sådan lidt af, nå, så prøver vi det, så kaster vi os ud i det. Og lige så skulle man gå til Israel, og der kan jeg jo huske at tænke, okay, det havde jeg så ikke lige, det var ikke lige med i planerne, på en eller anden måde.
Man er jo vanvittigt glad for det den dag, at det var en kæmpe oplevelse at få. Altså. Men hvad skete der så imellem, I havde vundet det Grand Prix, og så inden I skulle til Israel? Altså, kunne du mærke, at der var en interesse for jer som, ja, det som skulle jeg kunstnere? Ja, altså jeg mindes stadigvæk, eller det var mest den der, når man ikke, jeg havde ikke tidligere sådan haft en fornemmelse af aviser, ugeblade og sådan noget der, altså. Jeg kan huske, at jeg fik sådan en, op til vi skulle afsted, fik jeg sådan hele 2 midtersider i ekstra blad. Hele Danmarks strie. Jeg tænkte, det er måske også lige slået stort nok op. så der kan jeg huske, at der strejfede det mig. Okay, hvad fanden er det egentlig, jeg går ind til det? Altså, men samtidig var det var meget positivt. Altså, det var, og det var også positivt, at vi kom afsted. Det var positivt, at vi fik en god placering i forhold til, at Danmark var med næste år. Og det var... Det havde Michael og jeg talt meget om, inden vi skulle afsted. Vi ville bare helst ikke sørge for, at Danmark røg ud. Fordi så ved man godt, at så er det ikke så sjovt at komme hjem eller bagefter. Så bare vi ligesom kunne komme i band til det, jeg tror, det var de 14 første, vi skulle imellem, for vi ligesom var. Og så blev vi nummer 8, og så var vi jo armene op over hovedet. Altså. 99, det er også året, hvor man må vælge at synge på det sprog, man har lyst til i det internationale. Og I vil jeg så synge på engelsk. Ja. Hvis time bliver den så til. Ja. Var det svært at omstille sig til den engelske teksten, når man nu havde så sunget den anden så mange gange? Eller var det overhovedet noget problem? Det er nærmest til at sige, det var det overhovedet ikke. Altså. Men det er fordi, jeg har altid været vant til at synge både i dag. Jeg har sunget i kor i mange år, og det har været på dansk, og det har været også på, du ved, italiensk, og hvis det sådan var klassiske stykker og sådan noget. Og tysk og alle mulige sprog, og ellers hvis jeg har stået derhjemme med hårbørsen og øvet til sådan de sanger og sådan noget, og godt så var det som regel på engelsk. Så jeg har været vant til begge dele, altså at være opvokset med så meget forskellig musik, også sprogmæssigt, at det tænkte jeg ikke på. Altså det var noget, ligesom at når man har hørt den der sang på engelsk nogle gange, så var det nemlig selvfølgelig at finde lidt nogle nye adlibs, måske lidt frisere, eller lige omtænke nogle ting. Men jeg synes ikke, det er sådan noget problem. Lad os lige tale lidt om den tur til Jerusalem. Ja. Hvad husker du bedst fra den tur? Det kan godt være det, der er måske mange, der ikke ved. Men der skete så mange spændende ting på den her tur, inden vi overhovedet når til om lørdagen, hvor der skulle være show. Jeg kan huske, det der nok står klart for mig, det er, at jeg rent faktisk, det år var jo det mærkeligste år 99, både det danske og det internationale. Til det danske skulle jeg have haft en kjole på, der blev syet til mig. Nogle timer inden om eftermiddagen er der en, der simpelthen spiller en kan kaffe ned ad kjolen. Vi må ud i hastværk og finde noget nyt tøj, og det skal bare være færdigt. Så derfor ender jeg faktisk med, at de billeder, hvis man ser Ekstrabladet dagen før med deltagerne, så ser man mig stå i kjolen, og selv aftenen har jeg jakkesæt på. Og det skulle jo ellers være de billeder og pressebilleder, hvor man ligesom sådan her ser ud, og det gør jeg også i morgen, når jeg går på. Sådan gør man det alt på TV. Og kunne hjælpe mig om, da vi kommer til Israel. Jeg kommer derned om lørdagen sammen med Michael, og vores kære kostumier Doris, hun kommer derned om tirsdagen, og hun skal have mit tøj med, der er igen blevet syet ned. Kommer derned, siger hun ja. Og jeg er jo helt, du ved, helt spændt. Har du tøjet ned? Og bliver helt sådan. Og løber op på hendes værelse, og siger, ja, Trine, skal du sætte dig ned? Jeg har ikke noget tøj med til dig. Okay. Det går jeg ud fra er en rigtig dårlig joke. Nu har vi ligesom været her en gang før. Det viser simpelthen så, at designeren den her gang har været så uheldig, at den her nederdel, der skulle sådan noget på noget, det er noget, man kan stive en nederdel, man kan syge noget halløj ind i den. Det skulle så stryges på. Og vi mente hun, det kunne man godt stryge på. Og så smelter stoffet simpelthen. Så vi måtte ud sammen med en sød journalist fra DR2, der gerne ville følge det på TV, at vi i løbet af 2 timer skulle finde et nyt outfit til mig. Så det jeg tænker, når jeg tænker Israel, og det jeg tænker, når jeg ser det på video en gang, så genser jeg nogle af de der gamle ting. Der kan jeg huske, det var faktisk noget, jeg var sådan lidt ærgerlig over. Jeg skulle altså lige have haft noget lidt mere funky tøj på. Men grunden til, at det blev en lille smule trist outfit, det var simpelthen, fordi vi havde 2 timer til det i Jerusalem centrum. Og vi havde fået at vide, at hvis vi ikke onsdag, der er jo nogle regler også for sådan noget. Hvis vi ikke onsdag mødte op i det tøj, vi skulle på om lørdagen. Fordi på grund af altså kameragang og sådan noget, og kameraerne skulle tjekke med farver, at det ikke clashede med lys og sådan noget. Så blev vi simpelthen diskvalificeret. Vi skulle have tøjet på om onsdagen, og det her det var tirsdag aften, ikke? Så onsdag morgen,
afsted og sted ud at finde tøj. Så jeg må blankt erkende, at godt nok har det været en fed tur, og det var en sjov oplevelse, men det der faktisk står stærkest, det er de der tøjoplevelser. Mm. Det lyder som om, det var nogle unødvendige naver, der kom på lige pludselig. Fuldstændig. Ja. Og jeg kan huske, om torsdagen, jamen jeg var også ekstremt heldig, altså, om torsdagen fik jeg, der gik jeg fuldstændig ned med halsbetændelsen. Jeg var bare syg. Og det, vi blev ligesom enige om med lægen, der kom og tjekkede mig på hotellet, der, at det handlede meget om, det slog varmerekord. På det tidspunkt, vi var i Rusland, det var jo sådan 48 grader i skyggen. Det var simpelthen så varmt. Og så er det jo meget fint med luksushoteller med aircondition. Problemet med aircondition er, at det kan blive meget køligt på sådan et hotel, altså. Og jeg er sådan en, der har lavet til at sparke dynen af, når jeg ligger der om natten, og så er jeg kommet til at fryse. Og har jo så simpelthen fået reddet mig en god halsbetændelse. Mm. Så der var alt for mange ting i den uge op til. Men på den anden side har jeg sådan, når jeg tænker på det nu, var det måske meget godt, altså, jeg nåede aldrig før på selve dagen at blive nervøs for, at jeg skulle stå for 100 millioner seere. Fordi der var tusind andre projekter. Det tænkte du slet ikke på, det der? Det tænkte jeg slet ikke på. Nej. Men det tænkte jeg selvfølgelig på, da vi nåede til lørdag, ikke også? Og det var nu. Men jeg nåede ikke at tænke tanken før, for der var alt for mange andre ting, der ligesom der clashede. Kan du huske det øjeblik, da den forrige sang er færdig, og det danske postkort kommer på, og du går ind? Kan du, hvad tænkte du der? Jeg tænkte, jeg tror også, jeg sagde det højt til Morten Carlsen, som var leder for den danske delegation, som, og han var næst dernede, han stod bagved. Jeg kan huske, han siger mig, så Trine, nu skal jeg bare gå ind og give en gas. Og så kan jeg huske, at jeg sidder og kigge på ham. Morten, det er ikke sådan, du vil tage det i stedet for mig, vel? Fordi jeg er ikke helt sikker på, at det går, det her. Jeg kan huske faktisk, at jeg sagde, at jeg er ikke helt sikker på, at jeg kan det her. For det er lige der slog det mig. Og det var nok, fordi jeg ikke har haft tid i løbet af ugen op til og vende mig til tanken, så det var først der. Gud ja, det er faktisk derfor, vi er her. Det er nu. Det er lige nu og de næste 3 minutter. Og det er det. Mm. Vi kan ikke gøre det om, det er nu. Altså, det var ret overvældende, for det var anden gang, jeg var på tv. Og den franske sangerinde havde sagt, hun havde stået og snakket med Line, hun skulle ind. Ja, hun var lige bagefter jer. Ja. Hun sagde til mig, du skal slet ikke tænke dig, sidder med 100 millioner mennesker, det er ikke, det skal du ikke. Og hun, jeg tror, hun har lavet meget i Frankrig, inden var sådan et kendt navn der. Og jeg har jo så 100 millioner, der kan jeg huske, at jeg kiggede op på en kaffe. Ja, jeg skal overhovedet ikke ind på nogen som helst scene her i 100 millioner mennesker. Jeg gik helt i baglås. Men det gik jo fint, så det var noget med at kaste sig ud i det. Så heldigvis har jeg også, der er altid en del af mig, der hvis der er et eller andet, jeg sådan ikke helt ved, om jeg kan. Så ender jeg altid med, som der er en indre stemme, hvis jeg nu går bare ind til kampen, så fint kan det blive. Da de alle sange så er spillet, og man skal til at jo i gang med voteringen, hvilken fornemmelse havde I der, da I havde hørt alle sangene et par gange, går jeg ud fra? Ja. Hvor var det sådan en, det her, det klarer vi, eller puha, nu skal vi være tilfredse med de point, vi får. Hvilken fornemmelse havde I bag, da I sad der i de der sofaer der? Altså jeg kan huske, at jeg havde sådan en fornemmelse af, at jeg synes, vi havde gjort det udmærket. Altså, det var sådan et godt 9-10-tal. Sådan en jævn præstation, hvor alt var forløbet okay. Men jeg havde ikke på noget tidspunkt i den uge den der fornemmelse af, at altså jeg havde ikke den her sang kan vinde det internationale Grand Prix. Fordi sådan en Grand Prix-sang synes jeg slet ikke, at denne gang er. Det er en skidegod sang, det er en dejlig popsang. Men den har ikke det der storslåede, som for eksempel svenskerne kan, som de også kunne lave om Charlotte Nielsen. Ja. Fantastisk nummer, altså hvor man må overgive sig. Det havde vores Grand Prix-nummer ikke. Men jeg kan huske, at der så voteringen går i gang, og stemmerne ruller ind og sådan. Jeg kan huske, der går ret lang tid, før vi får nogle point overhovedet. Ja, for Danmark står på 0 i rimelig lang tid, faktisk. Ja, det gør vi. Og der kan jeg huske, at jeg sad helt med Michael, og vi bare sad og tænkte, oh my god, så bare vi. Man har ikke lyst til at komme hjem med 1 point eller 1 point. Eller, altså. Men så er det som om, at lige pludselig, så får vi lidt 7, og vi får lidt 8, og så får vi topkarakter i Island. Og så derefter, så får vi faktisk en 7-8 point hver gang. Og lige pludselig, så går det sådan lige så stille deroppe af. Og var det sådan, var I tilfredse, da aftenen var over? Meget, meget tilfredse. Ja, det kan jeg sige gudløst ærligt. Altså, jeg havde, især fordi betalingen startede, som den gjorde, der kan jeg huske, at jeg sad og tænkte, gud, kender du det her med nogen tid? Har jeg taget helt fejl? Jeg synes egentlig, at det gjorde det ret godt. Men det kan selvfølgelig godt være, at den ikke falder i folks smag. Jeg sad sådan og talte lidt med mig selv indvendigt og fandt ud af, hvad om det her, der går, at vi har ramt ved siden af, eller
Men så skulle alligevel i forhold til nogle af de andre sange, altså, der synes jeg også, at og det havde Michael og jeg også talt om, vi har begge to sådan et rimelig godt melodisk øre, at i forhold til nogle af de sange, der var med, der synes jeg godt, vi kunne høre sådan, at vi havde alligevel en, der var trods alt lidt mere fængende måske, end nogle af de andre. Men igen, man ved det jo aldrig, altså. Men vi var meget, altså vi var meget glade, og jeg tror måske også, vi festede lige så meget som dem, der havde vundet. Ja, det var svenskerne, der vandt, ja. Ja, fordi at vi havde det der med, vi var med næste år. Mm. Fantastisk, og det var vi jo da især glade for, at brødrene ud, så kan kender alt det hele. Ja, ja. Det vil jeg da gerne lige høre dig om, at altså vi blev så nummer 8 i Jerusalem, og det gør så, at vi er kvalificeret til næste år. Ja. Og det er jo ligesom det, der sparker hele Grand Prix-feberen i gang i Danmark. Hvordan har du det så med, at det faktisk er din skyld, at vi sådan faktisk kom videre i Danmark? Det er jo indirekte jeres skyld, kan man sige, ikke? Det er jo et pænt ord at sige. Jamen det er da dejligt, fordi at jeg har jo selv, som jeg sagde tidligere, altså i 80'erne der, det var virkelig, altså det var stort, når der kom fri, og det skulle ses. Jeg er virkelig vokset op med det. Og synes jeg, det var lidt ærgerligt, at der var de der år, hvor man godt sådan, det bliver mindre og mindre, og det er virkelig mere og mere skrabede versioner. Så jeg synes, det var fantastisk, at man så det er et år efter tænkte, nu prøver vi at give det en skalle, nu prøver vi cirkusbygningen. Og der var jo udsolgt, altså der, publikum er jo til det, ikke også? Grand Prix er jo det der show, som der er ingen, der vil indrømme, de ser det. Jo, vi er nogen, der vil indrømme, de ser det, men der er utrolig mange, der ikke vil, men alligevel sidder alle og ser det. Altså der er jo en grund til, at det er så stor en succes, ikke? Altså. Lad os gå lidt videre, fordi jeg vil også godt lige tale om 2001. Ja. Der er der jo Popstars. Det er der. Og normalt i Popstars, så er det sådan, at folk de melder sig, og så bliver man kendt. Ja. Det var sådan lidt, altså du var allerede et kendt ansigt i mange vidsthed, ikke også? Ja. Jeg må lige høre, hvad var det, der gjorde, at du meldte dig til? Jamen altså, ja, der er flere ting i det, vil jeg sige. Men i 99 med Grand Prix, det var sådan en... Det var, der fik jeg selvfølgelig lidt blod på tanden, og det, at vi havde vundet, og at der lige pludselig var der en interesse, gjorde også, at jeg sådan gik lidt mere i gang med musikken, kan man sige. Var så lidt uheldig, at jeg lidt begyndte på en plade, som ret hurtigt tog mit regning, hvor jeg kunne se, at det her, det er slet ikke mig, det har jeg slet ikke lyst til. Altså, kom ud af det samarbejde igen med livet i behold, om jeg så må sige. Og så var der egentlig stille lang tid. Jeg gik sådan rundt og var ikke helt sikker på, hvad skal jeg egentlig? Skal jeg give musikken lidt mere en chance, eller skal jeg læse videre, eller hvad skal jeg? Og så en af mine gode venner ringer mig op en dag og siger, ved du hvad, kan du se på TV2's hjemmeside, der er noget, altså jeg ved ikke, hvad det er, sådan, det er noget nyt noget, det med Popstars, og noget med en pigegruppe, og sådan noget, kunne du ikke, altså skulle du ikke prøve at gå til en audition på det? Først tænkte jeg var børn erkendte, at mit første indskydelse var, lige på det tidspunkt, da vi havde haft en Britney Spears i nogle år, der var helt på det højeste, som jeg også, jeg synes hun er fantastisk, men var måske lidt nervøs for, at skal man være 17 og have rottehaler og være helt pop-agtig. Man tænkte så nej, jeg giver det et skud. Altså det værste jeg kan få at vide, det er, at det er meget fint, tak, det er pop, men nej tak. Det var egentlig det, der gjorde, at jeg hoppede i den kø, at lidt mislykket samarbejde omkring noget musik, som jeg ikke selv var sådan helt inde med at trække slikket på et tidspunkt og sige, det synes jeg sgu ikke, det er ikke mig, det har jeg ikke lyst til, og skal være mit første udspil. Og havde en pause fra det noget tid, og så fik jeg blod på tanden, og tænkte, jeg kan lige så godt give det et skud. Og det er jeg også selvfølgelig glad for, at jeg gjorde. Hvordan var det at være med i sådan en udsendelse, hvor folk sådan, altså bliver prikket på skuldrene, du er ikke god nok, gå din vej? Altså, hvordan var det? Var det hårdt at være med i sådan noget, hvor ens, dem man er sammen med, og så er de bare væk? Jeg vil sige, at det første forløb, men det er selvfølgelig, fordi det virker anderledes på tv, men det reelle første forløb er jo, at man, jeg kan huske, at jeg var til audition i Odense, og det er jo egentlig meget kort tid, altså man er der, og reelt dem man er sammen med, det er fire andre, der står på en linje. Man synger 30 sekunder eller mindre, og får at vide ja eller nej. Går du videre, og ikke rigtig der at få et forhold til nogen, kan man sige. Det er først i den sidste instans, da vi er 10 mennesker tilbage, der er det klart, der er der, der bliver der på en eller anden måde et lille form for sammenhold, fordi vi, eller sammenhold, det ved ikke, om man kan kalde dem, vi er i hvert fald alle sammen i samme båd, altså. Men man er selvfølgelig også konkurrenter. Ja, altså. Og hvordan er det, altså når vi er sammen med nogen, som man faktisk skal slå for at komme videre? Jamen der tror jeg måske altid, at jeg lidt har haft en... Det er nok meget min natur, at
Men det var enormt hyggeligt, det var nogle søde mennesker, og jeg fik ligesom det bedste ud af det, og det var rart at være sammen, og man havde det sjovt, og når vi så var på, jamen, så skulle vi på, og der er jeg glad for, at jeg, kan man sige, har lavet Grand Prix inden, og havde, vidste, hvad det ville sige, det der, at nu går vi ind, og så skal vi levere en vare nu. Altså, det er jo fordelen med netop Grand Prix, man har 3 minutter, og det er lidt det samme til sådan nogle prøver her, du går ind, og så skal du vise nu. Og hvis det er godt nok, så får du at vide, at du gerne vil gå din vej. Mm. Men det er faktisk, at du så havde været med på tv før 1-2 år tidligere. Var du lidt foran nogle af de andre, så, når du ser tilbage? Altså, der var jo, jeg går ud fra, at der var nogen, der var fuldstændig grønne, ja. Ikke? Var det i sidste ende derfor, du blev udvalgt, tror du, at du vidste, at du havde prøvet det? Altså, det er selvfølgelig svært for mig at svare på. Men jeg vil sige, at jeg har aldrig følt mig foran nogen af de andre. Jeg var jo tværtimod den. Altså, jeg var ret sikker på, at jeg ikke... Jeg blev virkelig, virkelig overrasket, hver gang jeg gik videre. For jeg troede netop, at der måske kunne være lidt en holdning til, fra både tv-selskabet og fra pladeselskabet, at hun er jo ikke helt ny. Altså, hende er der nogen, der har set før. Så er der måske nogen, der vil synes, det er snydt, hvis hun kommer med. Og, så jeg gik jo bare og ventede på, at der var nogen, der sagde, ved hvad... Tusind tak, men nej tak. Og var overbevist om, da vi nåede til de sidste 10, og jeg kan huske, at jeg skulle have besked, om Louise Ellerbæk skulle komme ud og fortælle os, om vi var med eller ej. Altså, jeg var klar over, at hun ville sige nej, og man troede, at hun kunne se på skærmen, jeg sad med mere med nedtryk, men vidste egentlig godt, om det er sådan, det er, og jeg kommer ikke med, fordi jeg har lavet nogle ting inden, og det var så det. Og så må man tage det som en oplevelse. Så jeg havde ikke, jeg følte mig aldrig foran, men jeg kan godt se, at jeg, da vi kom for alvor i gang, da vi var udvalgt, da vi skulle i gang med at lave en plade, der havde jeg måske nogle få erfaringer, som nogle af de andre ikke havde. Og det gjorde måske bare, at sammenspillet blev bedre. Altså, at de kunne have nogle fede bud på nogle ting, og så kunne jeg have nogle andre bud, og så kunne vi forsøge at flette det sammen. Og det blev så til, så smeltede det sådan, ligesom sammen i højere enhed. Ikke? Hvordan var det så at blive udvalgt? Vidste du, hvad du gik ind til? Nej, overhovedet ikke. Og det er virkelig meget sjovt, for når jeg bliver spurgt om det, det er jeg blevet spurgt om mange gange i interviews, hvordan at det ligesom har været. Og det der med, at det var jo lidt et cirkus, altså... egentlig positivt men selvfølgelig var der også nogle gange en bagside af medaljen, men der var ikke nogen af os, der vidste, at det ville blive så stort. Altså, der var omkring 1 million mennesker, der sad hver tirsdag aften kl. 8 og så med og fulgte. Og det var bare surrealistisk, fordi vi vidste ikke, hvad det var, vi gik ind til, fordi det var aldrig set i Danmark tidligere. Så der kan jeg sige, på den front, der, det kunne man ikke rigtig forberede sig på. Men altså, jeg har aldrig fortrudt det. Det har været en fantastisk oplevelse, og jeg har fået nogle oplevelser sammen med 3 andre piger, som jeg aldrig ville have fået ellers. Selv på ingen måde har været det foruden. Altså. Men selvfølgelig har det ikke altid været lige sjovt. Altså, der er også der er jo minus og plus over alting, og sådan er det jo. Men I bliver jo super populære blandt mange mennesker, og bliver meget, meget kendte i det danske mediebillede, må man sige også. Men hvordan, og jeres plade sælger også ret godt, må vi sige, ja. Hvordan, men på den anden side har der jo også været den der holdning med popstar, altså det, man springer lidt over, ikke? Altså, hvordan var det at blive anset i nogle kredse som, det er ikke rigtigt det her, det er bare nogen, der springer over i køen, hvordan var det? Men det vil sige, det kom jo først senere hen, altså for til at starte med, det er jo, det kender de fleste mennesker, hvis der er et eller andet, der går godt, så ruller man med den bølge, at det kører godt, og det er jo fantastisk. Og jeg vil sige, en af de ting, som der i hvert fald på et tidspunkt var sådan lidt, hvor man i gang med virkelig skulle bide tænderne sammen. Og det skal på ingen måde lyde som, at man, om nu sidder man her og vræler, for Ivor var det hårdt, og det var det på ingen måde, det var fantastisk fedt. Men en gang imellem, der var det hårdt, da man ligesom medierne havde været med til at bygge en op, og så skulle de også være dem, der var med til at pille en ned igen. Så der har siddet en masse mennesker og fulgt de her programmer, der er masser, der har udkøbt plader. Og lige pludselig kommer der lidt, for så opstår der andre idéer om reality shows, og så kører hele den der reality bølge. Og det gør egentlig, og det kan jeg sagtens forstå, at rigtig mange mennesker får, ej, ved du hvad, nu gider vi faktisk hverken at se eller høre på jer, og vi gider ikke se på nogen af dem, der er med i de her programmer. Jeg forstår det sagtens, men det er klart, det var selvfølgelig ikke altid lige sjovt så at være en af dem, som, altså om nogen, var vi jo virkelig kendte for den der, fordi vi var de første. Der vil jeg sige, der har der engang været nogle situationer, hvor jeg skulle ikke synes, det var skide sjovt, altså. Men samtidig, hvis man måler det op imod alle de gode ting og alle de fede oplevelser,
så kan de jo slet ikke måle sig. Altså, Men jeg kan godt tænke mig at høre, var I herre over jeres egen musik? Altså, fordi det er jo også noget, man hører i popstar. Altså, det er simpelthen det koncept, koncept, koncept. Og der sidder nogle griske pengemænd i baggrunden og trækker i trådene. Havde I overhovedet nogen indflydelse på, hvordan I skulle se ud, hvad I skulle synge? Det havde I. Altså, det vil sige, det havde vi. Det er klart, at rent musikalsk, den første plade, den var meget timet og tilrettelagt. Men det handler jo simpelthen om, at det er klart, når man har købt et tv-selskab, der har købt et koncept til rigtig mange penge. De laver det koncept, de kan se, det er en succes, men en del af succesen er selvfølgelig også, at den der plade skal bare ligge klar dagen efter det sidste program er færdigt. Og det der jo er, det er, at man starter med at filme, og jo tættere vi når mod finalen, der indhenter programmerne sig selv. Der er vi lige pludselig i nutiden, hvor at det første program, I har set på tv, det er jo 4 måneder siden for os, der vi er på. Ikke? Men lige så langsomt indhenter tingene jo hinanden. Og der er det klart, at altså, der skulle det gå stærkt, kan man sige. Der brugte vi jo, vi havde en måned på Samsø, hvor vi faktisk så godt som indspillede pladen, lavede nogle små rettelser og noget ekstra kor, da vi kom til København. Men det gik meget stærkt. Det var først på den anden plade, kan man sige, at vi rent musikalsk kommer på banen, blandt andet med selv at skrive nogle af numrene. Og det gjorde vi, fordi vi havde lyst, og fordi vi fik muligheden for det. Det var fedt, men jeg tror ikke, man kunne ikke have lavet den første plade anderledes, end man gjorde. Man kunne ikke have samlet det på en anden måde, når det er inden for de rammer, det er. Altså, det var ligesom de spilleregler, der var. Det kan man sige, det vidste vi selvfølgelig ikke inden, fordi vi anede ikke rigtigt, hvad det var, der ligesom kom til at ske. Men jeg kan sagtens se det fra deres, jeg kan sagtens se fornuften i det, og synes, det var en udmærket første plade, og altså, det gik godt med den første plade, og det var dejligt. Og det gode ved, at det gik godt med den første plade, var, at så får man mulighed for at lave en plade mere. De ting hænger jo også sammen. Men plade nummer 2, det er jo den sværeste for alle, næsten alle kunstnere. Ja. Og den sælger ikke så godt, må vi jo indrømme. Den sælger kun omkring 20.000 eksemplarer. Ikke? Ja, og hvordan har man det så? Jamen det er sjovt, for den, jeg har ikke tænkt så meget over det der med, at du ved, at den første, den så helt vildt mange, og så solgte nummer 2 ikke lige så mange. Jeg vil sige, jeg havde meget i mit eget hoved, og det er ikke virkelig fordi, jeg skal vide bagklæden, men jeg vidste godt med mig selv, vi kommer aldrig til at sælge så nærmest lige så mange plader som den første. Fordi man skal også være ærlig og sige, at den første plade var bakket op af 10 udsendelser i den bedste sendetid på TV2. Og det gør selvfølgelig en forskel. Altså. Og plade nummer 2, jamen der er man lige pludselig også ude at konkurrere med en ny popstar, som så var Jon, og nummer 2, som var Julie. Og da alting ligesom kom oven i hinanden, jamen, så er det svært, ikke? Plus at på det tidspunkt, jeg tror heller ikke, vi tænkte ikke så meget over det, for vi var i gang i øvelokalet med band, med forberedt vores anden tur. Så de ting, der var stadigvæk travlt, der var stadigvæk masser at lave, og rouletten rullede ligesom stadigvæk, om jeg så må sige. Men kunne I mærke, at der var ikke helt den samme interesse? Altså nu var det Jon, nu var det Julie, nu var det, hvem det så ellers blev. Ja. Kunne man godt mærke, at altså, I blev sådan IQ, det var ikke det fedeste. Ja. Det kunne man godt, og det var også der, vi blev opmærksom på, at altså, vi er en del af et maskineri. Selvfølgelig er det også, der skal udfylde nogle roller inden for det her maskineri. Og der er altså nogle mennesker, der er netop har det her koncept, det skal de have så meget ud af, som de nu kan. Og man kan sige, til at starte med, at det har været fint for alle. Vi har fået en masse ud af det, de har fået en masse ud af det, alle er glade. Og det var selvfølgelig også derfor, at vi havde lavet vores anden plade, og havde været på tur og begyndt at tale om, jamen skulle vi lave en tredje plade. At vi ligesom måtte sætte os ned alle fire sammen, der er i slutningen af, hvad det været, 2003. Altså, midten af 2004 må det have været, hvor vi ligesom skulle finde ud af, hvis vi skal lave den her tredje plade. Louise er lidt til en stil, jeg er til en anden, Julia til en tredje, Sofie var til en fjerde. Er det så ikke måske på tide at ligesom sige, okay, det har været skide sjovt. Vi har fået en masse gode oplevelser, og vi har fået lov til at lave nogle ting sammen, som ikke så mange andre har. Men jeg stopper, mens lejen er god. Altså. Var det derfor, I splittede op? Altså, det var i virkeligheden det, der lidt gjorde det. Vi sad stille, og husk, vi sad nede hos Julie, hun bor her på Østerbro, og så havde der kaffe, og skulle ligesom flyde om, hvordan der var ledet. Og så på et tidspunkt så sidder vi og kigger på hinanden, så kan jeg huske, at jeg siger, at måske skulle vi egentlig bare sige, at det var det. Altså, fordi vi ses stadigvæk privat, og det er jo enormt hyggeligt, at vi kan. Det kan man sige, ikke? Men det har været det der med, at på en eller anden måde blev det, jeg synes, det blev meningsløst, for det var vi så alle sammen enige om. Det er lidt meningsløst at skulle lave en plade, hvis alle skal gå på kompromis og sætte sig mellem 2 stole, fordi du ved, det er ikke kun. Det er jo noget andet, hvis vi var samlet om en stil. Men det er meget naturligt, når man bliver samlet på en måde, som man gør i de fleste tv-shows, så er det ikke folk, der bliver sammen for evigt, fordi de er ikke samlet, fordi de har den. Vi er alle sammen vilde med The Beatles.
vel, det er ikke derfor, og nu er det det, vi skal lave. Altså, det er ikke den måde, det foregår på. Det foregår netop på, at man har også ledt efter fire forskellige piger, som kunne fire forskellige ting. Mm. Og derfor er det meget naturligt, at på et eller andet tidspunkt finder man sig ud af, måske skulle vi bare sige, at vi har haft det skide sjovt på det her, og nu finder vi på noget andet at lave. Mm. Er det så også det, der er bagsiden eller ulempen, hvis den udsendes som popstars, at altså, I bliver jo sat sammen, og det er lidt unaturligt på en eller anden måde? Altså, I har jo ikke fundet sammen på en, som et almindeligt band gør. Er det det, der gør, at i sidste ende, så er vi altså måske for forskellige til at fortsætte? Ja. Det tror jeg er det, der gør, at det mange gange sker, fordi netop som du siger, man bliver sat sammen, og hold da op, hvor skulle det være heldigt, hvis man lige fandt fire piger, der var vilde med country, alle fire. Og det bare lige var det, vi måtte lave, ikke? Altså, og jeg tror heller ikke, at vores to plader var blevet så gode, hvis vi ikke var så forskellige. Men fakta er bare, at på et eller andet tidspunkt, er klart, at man sidder også. Jeg sad for mig selv og tænkte, jeg kunne godt tænke mig at lave en plade på dansk. Jeg kunne tænke mig at lave en lidt sådan, måske en god popplade på dansk. Det er længe siden, vi har hørt en popplade på dansk. Søs er jo fantastisk til det, men det er længe siden, hun har lavet en plade på dansk. Altså, der var så mange. Det er noget, det jeg voksede op med i 80'erne. Sanne og Søs og de gode Lis Sørensen på dansk. Det fik jeg lyst til at lave, og tænkte, det kan jeg sgu ikke lige se. De andre tre, det tror jeg ikke, så det er klart, at der er man også nødt til selv at ligesom, okay, nu har det her været fantastisk, men nu er det måske også på tide, at vi så går vores egne veje, og det havde vi alle sammen lyst til. Mm. Og det var jo rart, altså hvis det havde været trist, hvis det var noget, vi ligesom skulle skændes om, eller hvad kan man sige, ikke? Altså, men jeg tror egentlig ubevidst eller bevidst, at vi alle sammen er gået med tanken, at så der var ikke nogen døre, der blev smækket? Nej, det synes jeg bestemt ikke, der var. Mm. Altså, Sofie gik ud af gruppen lidt før os andre. Ja. Vi havde nogle flere jobs, som Louise og Julie og jeg ligesom, gennemførte alene. Men det var fint, og der har ikke været noget, du ved, råbe og skrige overhovedet ikke. Altså, det var nok bare en konstatering af, at måske skal vi bare ligesom sige, at det var det. Mm. Men hvordan kommer du så personligt videre med din karriere? Altså, nu står du så igen alene der. Hvad gør du lige i den tid her? Jeg brugte meget tid på at sætte mig ned og finde ud af, hvad vil jeg egentlig gerne lave? Altså, jeg vil gerne lave en plade. Jeg vil også gerne skrive lidt sammen. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det skal være. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det skal se ud, hvordan det skal lyde. Jeg må ligesom prøve mig frem. Og begynde at arbejde lidt på det. Men har samtidig, og sådan har jeg jo altid været, som jeg sagde til dig tidligere, jeg er sådan en, der lidt kaster mig ud i nogle ting engang, men uden helt at vide, hvor det skal ende henne. Og har også altid haft lyst til at lave musical. Og lige pludselig fik jeg jo tilbudt om det for Gladsaxe Teater, og fik muligheden der. Ja, og det gjorde, at der var nogle andre ting, der lidt blev sat på hold. Og tænkte, nu må jeg ligesom prøve det her. Og det gav mig sådan lidt mere blod. Det var et halvt år, jeg var på Gladsaxe Teater. Det gav mig lidt mere blod, så jeg tænkte, det kunne alligevel ikke være sjovt at prøve en lidt større rolle, lidt flere sange, hvor man har lidt mere, man skal i stykket og sådan noget. Og det er så det, jeg skal igen nu her, lige om lidt, med Disney musicalen Aida, som jeg jo glæder mig meget til, hvor det er den ene af hovedrollerne, jeg skal spille. Og det bliver rigtig, rigtig spændende. Så jeg har fået, jeg tror, jeg har en lidt bredere vifte, altså jeg har mange ting, jeg gerne vil, og det kan både være en ulempe og en styrke for mig, fordi det gør, at jeg nogle gange får søsat nogle ting, som, altså, hvor jeg sådan vender, jeg løber til og fra ting hele tiden, ikke? Mm. Men på en eller anden måde, tror jeg, at jeg nok altid været, så det er nok den måde, jeg arbejder bedst på. Så vil jeg godt lige snakke om efteråret 2005, fordi der skal man jo til at indsende nogle sange til det danske Grand Prix året efter, 2006. Og nu havde du så vundet der i 99, altså 7 år tidligere. Og så er der jo den der med, at tidligere vinder, de er med én gang, fordi så er de på toppen, og så stiller de ikke op igen. Det ved jeg i hvert fald, den svenske Charlotte Nilsson Parelli, som hun hedder i dag, jo har udtalt. Hun skal ikke stille op igen, for nu har hun vundet. Du havde vundet. Ja. Hvad fik dig til at sige ja én gang til? Jeg kan hovedløst ærligt sige, at det var sangen. Jeg synes, det var en skide god sang. Jeg synes, det stadig ikke er. Jamen, det, sådan har jeg jo altid haft det, at også meget i tråd med det, jeg sagde før, at jeg, hvis der er noget, jeg synes er godt, og der er noget, jeg som tiltaler mig, så kan man groft sagt sige, nu kan jeg jo godt lide Grand Prix, men om jeg skulle synge den sang om Grand Prix, eller jeg skulle synge et andet sted, det betyder ikke det helt store for mig. Så jeg var ikke sådan taktisk og tænkte, nej, jeg har været med en gang, jeg har vundet, nej, det skal ikke stille op igen. Der er faktisk mange, der spurgte mig, hvem havde vundet, hvorfor ville du stille op igen? Jamen, jeg tænkte jo ikke konkurrencen, jeg tænkte sangen. Altså, det var sangen for mig, jeg synes, sangen var god. Og da jeg så blev spurgt, tænkte jeg, jo, jeg hørte den nogle gange, det er sgu da skide godt, det her. Det vil jeg da gerne synge til Grand Prix. Uden at tænke over, hvordan det gik. Altså, for det var ikke, det var,
oprigtigt talt ikke derfor, jeg gjorde det, fordi sandsynligheden for at gå ind og vinde igen anden gang, den vidste jeg godt, ah, Jensen, det sker sgu ikke. Der er nok for meget jyde til sådan noget. Ah. Men jeg vidste, at det ville blive, jeg ville få den oplevelse, som jeg ikke fik i min job. Jeg ville få den oplevelse af et stort show. Ja, det var helt anderledes. Det var helt anderledes gigant, som i Aalborg, der var fyldt. Og der var den mest fantastiske stemning, jeg nogensinde har oplevet. Altså, det var så stort. Og så jeg har på ingen måde, du ved, jeg er på ingen måde ked af, at jeg deltog igen. Og jeg er ikke ked af, at vi ikke røg i finalen, fordi det var bare en stor aften på alle måder. Altså, jeg tror, jeg måske var den, der festede længst. Jeg festede til klokken 7 næste morgen på det der hotel. Endte i hotelbaren, og noget var kosteligt, altså. Og det var, altså, jeg stillede op på det, jeg synes, det var en god sang. Mm. Det var en duet igen. Var det et tilfælde? Eller? Det var et tilfælde. Ja. Det var meget sjovt, fordi de ringede. Jeg vil faktisk ærligt sige, at da de ringede fra pladeselskabet bag Grand Prix-børen, og Henrik, der ringede til mig, Trine, nu skal du høre. Det gik jo så godt i 99, så du vandt, og sådan, hvad siger du til at stille op igen? Og så blev min første kommentar var, lidt, hvorfor skulle jeg det, tænkte jeg, det tror jeg ikke, jeg skal. Må jeg godt lige spille en sang for dig? Jo, altså det må du gerne. Og jeg stod på Ballerup station, og S-tog flyvende om ørerne på mig, og jeg kunne ikke høre en skid i telefonen, og sagde, du må ringe til mig senere, for jeg kan overhovedet ikke høre, hvad det er for en vang. Og så fortalte han mig lidt efter, at han sagde, det er en duet, og jeg tænkte, en fyr, der svarer, han svarer meget godt, så hvem er det? Det hedder Christian fra Aarhus. Nå, men altså, prøv lige, send den lige til mig, lad mig lige lykke den på dig, og så kan jeg huske, at jeg blev kimet ud af Henrik over hele weekenden, fordi det skulle helst besluttes, altså skulle faktisk være besluttet i går-agtigt, ikke? Så det skulle virkelig være stærkt, og på det tidspunkt var jeg ved at forberede mig til en juletur med Stig Rossen, hele december, så der var sådan lidt for meget knald, og jeg sagde, du må lige lade mig lytte lidt på det, men så hørte jeg det nogle gange, og synes, det er fandme en god sang, det her, altså. Så ringede jeg til ham og sagde, jo, what the heck, vi gør det. Du siger ja, uden at overhovedet have mødt Christian, ja. Altså. Det var jo ligesom med Michael. Vi mødte det var ligesom, i studiet. Ja. Ja. Og så er det bare at give den gas. Jeg vil så sige, at jeg mødte, der er en lille forskel i år, for der mødte jeg, da jeg var ude og skulle prøve at synge på sammen. Jeg bliver ringet op senere om aftenen af Henrik igen, der så siger, at jeg skulle lige prøve at høre den. Du kunne vel ikke tage forbi studiet i morgen og lige prøve at synge lidt på den. Så jeg har 20 minutter i morgen, inden jeg skal med i tog. Men jo, hvis I kan bruge mig 20 minutter, så tager jeg gerne forbi. Og det gjorde jeg så. Og der var Christian, så der hilste jeg kort på ham. Og noget kun lige, altså jeg havde kun hørt sangen på gang, så noget lige at synge et vers og et omkvæd lynhurtigt, og så var jeg ude igen. Og så tror jeg, vi talte sammen på dage senere, de sagde, vi vil enormt gerne, de har haft andre sanger inden til den sang, men vil gerne have mig. Så det er også fint, og jeg vil også gerne synge den, og så blev det aftalt. Så jeg havde mødt Christian lige kort, men jeg havde jo ikke sunget med ham. Så altså, og vi indspillede sangen hver for sig, vi stod ikke sammen i studiet, da vi indspillede den, så det var sådan en lidt mærkelig ting, da det var faktisk først, da man ligesom begyndte at øve ude i TV-byen til Grand Prix, at vi stod og sang sammen. Mm. Og så er der jo Grand Prix i Aalborg. Hvordan forløb ugen for jer, altså med prøver og så videre? Det var meget stille og roligt. Ja. Vi kom derop om torsdagen, tror jeg, og så var der nogle prøver efter dagen, og så er der en masse ting, man skal tjekke på, og der er journalister, og der er ting, som man skal tale med. Og jeg er generelt på fredag og show lørdag. Det gik meget stærkt. Altså, ja. Sådan her, altså. Mm. Og I havde en god fornemmelse? Ja, det synes jeg. Mm. Jeg synes, det var... Jeg synes, det var en god, altså det var en god aften, og det var et godt show, altså og vi havde en god fornemmelse af, at vi jo selv synes, den her sang var god, og det var et eller andet følelse, at det ligesom skulle starte og begynde, ikke? Det var, at vi ligesom selv synes, at det skulle et godt nummer, for så kan man heller ikke levere den på en overbevisende måde, kan man sige. Så det synes vi, men desværre, så synes Danmark på folk ikke lige... Og det var det. Nej. Jeg tror, jeg må så sige, at sådan set i bagspejlet, tror jeg, der er flere ting i det. Vi har fået mange ind på deres hjemmeside, og der er sådan et debatforum. Der er faktisk en del mennesker, der har skrevet, nu var jeg inde og tjekke det faktisk længe siden. Der er en del mennesker, der har skrevet, at nu efterfølgende, de har købt albumet, så er de faktisk blevet ret glade for vores nummer. Men det, der nok lidt har været den aften, det har været, at folk kunne ikke synge med efter første gang. Der var simpelthen for meget tekst og for mange ord, og den har ikke været ørehænger nok. Det er en hurtig sang, det er en meget hurtig sang, ja. Og der tror jeg simpelthen, at der er folk, altså det er jo det der med, som man også godt ved, man har 3 minutter, ikke? Og der allerede efter første gang omkvædet har været, skulle man gerne kunne synge med. Det kan man ikke med vores sang. Så hvad det angår, er det jo egentlig ikke en oplagt Grand Prix-sang. Det er bare en god popsang. Altså, men jeg er stadig glad for, at vi var med, og vi fik lov til at opleve den stemning, der var i Aalborg. Så gik der så 7 år imellem dine 2 Grand Prix. Altså kan du love os, at der ikke går 7 år igen? Og man skal, som jeg også har sagt tidligere, man skal aldrig sige aldrig. Det kan godt være, at jeg lige pludselig dukker op i Grand Prix igen.
det er ikke noget, jeg sådan har planer om lige foreløbigt, men det havde jeg jo heller ikke i år, og lige pludselig så dukkede det op. Altså, så jeg kan sagtens tænke sig, at jeg lige pludselig får idéen igen. Men det er ikke noget, jeg sådan, som sagt, det er sgu ikke noget, jeg sådan tænker nu. Nu skal jeg være med hvert år fra nu af. Altså, jeg skal slå Helles rekord med 10 år fra, eller hvad. Sådan har jeg det slet ikke, altså. Men det er nok fordi, som jeg også sagde før, der er mange ting, jeg gerne vil. Der er mange andre ting også, som jeg gerne vil prøve, og som sagt, musical nu. Og så jeg synes, jeg har mange andre jæren i ilden også, men altså, byder den gode chance, og synes jeg, at det kunne være spændende igen, så får I mig garanteret at se igen. Mm. Nu skal du så op og spille skuespil, eller? Ja, det kan man godt sige, det er, ikke? Det kan man faktisk godt sige, ja. gør du det også, fordi at der er nogle nye sider, du skal prøve af dig selv, eller hvad? Ja, det er en meget stor del af det. Men det er også fordi, at jeg, som jeg sagde tidligere, jeg har altid haft lyst til at prøve en masse forskellige ting af det, der har med musik at gøre. Det var altså både stilmæssigt, men også altså af genre. Og jeg har altid holdt meget af musical som lille. Altså My Fair Lady, og du har hørt i filmatiseringen af My Fair Lady. Der er jo ikke et øjetørt, når Jebsen sidder der foran skærmen. Jeg har set den 1000 gange, tror jeg. Så der er sådan, jeg elsker de der gode melodiske musicals, og dem er der jo heldigvis simpelthen så mange af. Og så har jeg nok ubevidst eller bevidst altid haft lidt idéen. Sådan både idéen om, men også ønsket om at prøve. Tænk sig, at man kunne prøve lidt kræfter med det, det kunne sgu være sjovt. Og så har jeg været heldig igen, at jeg har blivet op til nogle prøver, og endda blevet ringet op, eller har været til auditions, og har fået lov til at prøve kræfter med det. Og det er jo skønt, altså det er jeg jo rigtig, rigtig glad for. Men handler det også lidt om, at man også må tage de tilbud, som nu engang er? Altså, jeg går ikke ud fra, at rollerne sådan hænger på træerne, så du sådan kan plukke ned, hvad du selv synes. Nej, jamen det gør de på ingen måde. På ingen måde. Altså det er, at jeg går til prøver ligesom alle andre, altså det er sådan på det ligesom alle andre. Men jeg er også kritisk, altså hvis der er et eller andet, hvor jeg tænker, at det der har jeg egentlig ikke lyst til, så vil jeg aldrig gå til prøve på det, altså så vil jeg slet ikke selv op til en audition, fordi hvad er ideen ligesom i det, vel? Altså, men så hvis jeg til audition kommer, så er det fordi, jeg virkelig gerne vil det, altså. Og sådan var det med Ida, jeg tænkte, Disney og Elton John og Tim Rice, de skriver altså nogle gode sange, okay, det kunne fandme være sjovt. Jeg kendte jo ikke musical, den har aldrig spillet i Danmark før, så det var også spændende lidt, og man vidste ikke helt, hvad det var, man gik ind til, men jeg har en god fornemmelse af det, jeg tror, det bliver rigtig godt.